Det betyder, at kommunen ikke ved, hvordan børnene har det. De holder fast i, at de vil have børnene undersøgt. Vi har næsten ikke noget kendskab til familien. Vi har jo ikke kunne komme i kontakt med dem. Det kendskab, vi har, er, hvad vi har fået ind ad døren, kan man sige. Og det er de oplysninger, der ligger. Også selvom det er misvisende og grundløst? Jamen, det ved jeg jo ikke noget om. Forvaltningen kommer med sin indstilling og skriver til udvalget, at en læge er bekymret for Janus' helbred. Vi prøver at tage alt med, både hvad der er sagt er positivt, og hvad der kan være bekymringsværdigt. Så vi gør os i høj grad umage med ikke at være tendentiøse. Men for at få børne- og ungeudvalget til at følge forvaltningens indstilling, fremhæves negative ting, positive punkter udlades. Forvaltningen skriver blandt andet, at Janus ikke har været tilset af en læge siden fødslen. Nå, men indtil han kom på sygehuset. Ja, med sukkersygen? Ja, indtil da havde han ikke været hos nogen læge. Nå, men det havde han. Nå, okay. Det står i papirerne. Forældrene tog for eksempel Janus til læge, da han på et tidspunkt fik ondt i hoften. Burde man ikke tjekke sådan noget? Jo, og er det en fejl, så er det klart, så er det beklageligt. Altså, det er jo ikke fordi, vi laver ikke den der med henblik på at se, om vi kan skrive noget forkert. Altså, hvis vi har lavet en fejl, så er det det må jeg da beklage. Men det er en fejl, der kan være med til at skabe et forkert billede? Ja, det kan jeg ikke helt se, nej. Skal jeg så bruge signalerbog? Men altså alle de bekymringer, I havde haft om livsfare, de blev faret af bordet? Ja, der siger vores børn- og ungeudvalg, de bekymringer behøver I ikke at have. Det her, det er godt nok. Men det er jo en underkendelse af det arbejde, du har lavet? Det kan man godt sige, det er. Vil man så ikke lade være med at tage det med? Nej, altså de oplysninger, vi har, vi beder om en udtalelse fra en sundhedsplejerske. Vi får en udtalelse fra en sundhedsplejerske, den udtalelse lægger vi ved. Kan man godt i en sag som den her være nødt til at bruge en fjernelse som en slags trussel? Ja, sådan må det i hvert fald meget nemt kunne opfattes af familien. Det kan jeg sagtens forstå. Og vi har jo ikke på noget tidspunkt i den her sag lagt op til tvangsfjernelse, fordi vi er sikre på, at det er det bedste. Men fordi vi ikke har kunne komme afsted med noget andet. Familien Jørgensen er jo ikke umuligt at tale med. Det er jo fornuftige og ordentlige mennesker. Men der opstod et modsætningsforhold. Og efterhånden, som der blev truffet den ene afgørelse efter den anden om, at de her børn skulle fjernes, så bliver familien selvfølgelig mere og mere mistroisk over for muligheden for at etablere et samarbejde med kommunen. Kan du forstå det? Jamen, det kan jeg sagtens forstå. Kunne du gøre noget ved det? Kunne du have handlet anderledes? Altså, det kan man jo altid, så det kunne jeg sikkert godt. Men den måde, vi handler på, er ved at sige, jamen det forstår vi godt. Hvis I på nogen måde vil indgå nogen aftaler med os, så er vi med på den. 4 af familiens naboer har skrevet støtteerklæringer til Jens Jørgensen og Lisbeth Eliassen. Her kan se familien beskrevet som imødekommende, legende, unge børn. Naboer fortæller, at børnene leger med deres børn. Der er politiforretning nu, og den får du ikke adgang til. De danske myndigheder er i gang med at tvangsfjerne. De vil simpelthen ikke forlade ejendommen. I dette program undersøger vi, hvordan og hvorfor myndighederne i flere og flere tilfælde fjerner børn i Danmark. Har hverken rammer, og rådgiverne har ikke uddannelse eller tid til at lave det arbejde, der skal til, når man skal anbringe et barn.
Hey!